Der er absolut intet fancy og moderne over industrikvarteret her. Den der sådan er den første af de gamle, ikke? Ligesom andre steder i landet, synger de dyre lysstofsrør på absolut sidste vers. Et slag på tasken, det er et sted mellem 200 og 300.000 er der af den type her i Danmark. Og hvad skal der ske med den? Ja, de skal simpelthen de skal pilles ned, og de skal udskiftes, og der skal sættes noget andet op. Og der er penge at spare, når kommunerne skifter de gamle lamper ud. Så vil man kunne spare et sted mellem 75 og i nogle tilfælde helt op til 85%. Fremtiden ser vi her. Topmoderne lygtepæle og gadelamper, der kan tale med hinanden. Når bilerne kommer kørende, så blændes lyset op foran og ned bag ved bilen. Det sikrer langt bedre lysforhold for bilisterne. Hvis I kan forestille jer, at bilen nærmest kører inde i en lyskasse. Hermed er grundstenen lagt til den intelligente by, hvor man blandt andet kan sende internet ud af lygtepælene, samtidig med at kommunerne høster store besparelser. Vi taler om milliarder af kroner, altså vi taler om virkelig massive besparelser. Laboratoriet i Albertslund hedder DOL og er et samarbejde mellem nogle af verdens største producenter af lys. Det er på rekordtid blevet en dansk succeshistorie, som også det store udland har fået øjnene op for. BBC, New York Times, CNN, Reuters TV kommer ud og ser, hvad er det, I laver? Fordi historien omkring den intelligente by og hvad man kan gøre, er en global historie. Det er da også derfor, at nogle af verdens største lysproducenter er gået sammen om projektet. Ideen er jo, at det er et testcenter, hvor man prøver tingene af en til en. Og det betyder jo, at vi har mulighed for at skrue op og ned for lyset, uden at vi generer ret mange mennesker. Det er jo et industriområde. Og at det ikke kun er et testcenter for nørder, vidner lamperne neden for gadedøren om. De kan købes, og dem er der lige blevet solgt 350 af til Abu Dhabi. Hvor der er en lang vejstrækning dernede, hvor de står på, og de lyser perfekt.